fejlopereret under kniven. Og her er vi med Kirsten, som vil fortælle sin historie. Hvordan har du? Jeg har det selvfølgelig ret godt, fordi at det, han gjorde ved mig, det har ødelagt min mave. Og den er jo blevet meget grimmere, end den var før jeg valgte at få den opereret pænere, selv ville have opereret den pænere. Valgte du selv i hospital? Ja, for den lille egenskab ikke kunne leve, eller kunne tilbyde operation inden for 8 uger, havde jeg fået sygehusvalg. Så jeg gik selv ud og fandt et hospital, og valgte så på et hospital X. Hvordan var forløbet? Altså, jeg kom til forundersøgelse hos Kirø. Jeg undrede mig over, hvordan at, han kunne sige, at jeg skulle have en stor operation, og sådan noget, når mit lokale hospital selv havde skrevet, at det kun var en lille operation, jeg havde brug for, og sådan noget. Men samtidig tænkte jeg, at han havde jo styr på tingene og sådan noget. Så jeg var bare en uvidende patient. Ja. Patient. Hvad synes du om ham? Jeg brugte mig ikke særlig meget om ham. Jeg synes, han var ekstrem kold og ekstrem arrogant i forhold til, hvad mennesker normalt er. Men ja, jeg skulle ikke bruge hans væsen til noget. Jeg skulle kun bruge hans evner. Hvor længe var du indlagt? Jeg var kun indlagt i en dag eller et døgn, hvilket jeg også spurgte meget ind til, fordi at de andre private hospitaler, der tilbød den samme operation, der de havde, eller deres fulde patienter, mindst været indlagt i 4 døgn efter. Hvordan var det efterfølgende? Det var ikke ret rart. Jeg havde rigtig mange smerter, og allerede fredag morgen efter operationen skulle jeg have taget 4 store dræn ud. Og han fortalte mig, at der nok ville komme lidt blod, hvilket der normalt gør, når man tager sting ud og sådan noget, og dræn ud. Men det der var underligt var, at det var ikke lidt blod, men der kom helt pøl, som løb ned ad mine ben og helt pøl på pøl. Og ja, så havde jeg så mange smerter, jeg ikke til at kunne stå eller gå eller sætte mig. Søgte I læge? Da jeg kom hjem og havde så mange smerter, havde jeg været det i et par dage, og det ikke blev bedre. Heller ikke selvom jeg tog en bil og sådan noget, så ringte vi op til Y igen. Og han sagde så, at vi kunne bare komme derind, så skulle han da nok være opbrudt til en golfkamp, hvis det var så vigtigt, at jeg blev undersøgt med det samme. Ja, og så da vi så kom derind, så mødte han det. Skal jeg op i golftøj, hvilket jeg synes også var meget arrogant og sådan noget koldt, som om han var lige glad. Blev det bedre? Nej, jeg blev bedre stadig at have, eller efter at have været oppe ved Y, så sagde han jo, at han blev selvfølgelig ved med at sige, det var pænt og sådan noget, og at jeg bare var en pivskid. Så jeg tog hjem for at være sammen med min familie igen og sådan noget, det mente han sagtens kunne. Og jeg lavede sådan noget med min svigerfar om aftenen og spise sammen med dem der. Altså, så fik jeg feber, så jeg begyndte at fryse, gik jeg tog en temperatur, men jeg havde sådan 39 feber. Jeg blev så gået i bad for varmen, og så skvældede jeg sammen med mine smerter. Så tilkaldte vi lægevagten, fordi at, ja, fordi jeg selvfølgelig havde så mange smerter, at jeg havde brug for hjælp med det samme, men vi kendte det. Han havde så 2 slags stærk antibiotika til mig, og så fortalte han mig så, at hvis jeg stadig havde feber næste morgen, så skulle jeg ringe igen, og hvis jeg ikke havde, så var det fint, så mit sin klare vilje, så var det over. Men ja, så næste morgen havde jeg faktisk ikke feber, og det var jeg glad for, sådan noget, men det kom så stærkt eller hurtigt igen om aftenen, og så blev jeg indlagt med det samme. Og så den næste morgen kom der en overlæge og kiggede på mig. Der var kigget på min mave og fandt ud af, at jeg havde en byld, hvilket den fjernede han så. Og så, ja, da jeg vågnede efter den operation, så havde jeg det meget bedre, end jeg havde haft før. Og så var jeg derinde i døgn, så kunne jeg til hjem igen og ja, smerte mig nu ikke. Ja. Det var så dagsdagen.